Ja, det er jo ved at være lidt tid siden, jeg har givet lyd fra mig. For der har været lidt travlt med at få færdiggjort optagelsen af filmen, og derudover så har der været i gang med studiestart og sådan nogle små ting der lige skulle klares. Men nu har jeg lige fået lidt tid til overs til at lige gå ud og lave en lille videodagbog mere. Og ja, jeg har som sagt sat mig udenfor, og med fare for overbelysning og baggrundsstøj, så synes jeg alligevel, at ja, jeg trænger til lidt frisk luft. Jeg har haft en del indendørsarbejde, hvor jeg har siddet og redigeret filmen meget, meget groft, for lige at se, om jeg har alle de optagelser i kassen, som jeg nu skal bruge. Og det tror jeg umiddelbart, jeg har faktisk. Der mangler stadig nogle små takes hister her, som jeg lige skal have arrangeret, men stort set hele filmen er i kassen nu. Så foran mig, der har jeg en kæmpestor post-production-proces, altså efter redigering af filmen. Det vi ser her, det er et udmærket tegn på, at filmen faktisk er færdig. Fordi førhen, der var der en kæmpe bunke af kostymer, der lå ud over det hele. Og det er nu pakket væk. Man kunne næsten ikke bevæge sig igennem her, men altså kostymer står stadigvæk. Gemmer for eksempel hernede har vi lidt klassisk grå frakke, kappe. Og det er så pakket ned i pose og sæk nu, før det lå det bare flød, fordi det var lidt nemmere at komme til sig, så havde man lige ligget der, hvor man skulle bruge det. Kostymerne lugter ikke særlig godt lige nu, vil jeg sige, fordi de er ikke lige blevet vasket endnu, fordi det kunne være, at man skulle ud og bruge dem igen. Og jeg er så bange for at vaske tøjet, fordi hvis nu det bliver misfarvet eller et eller andet, så ser det pludselig forkert ud på filmen. Sidste år havde jeg en oplevelse, hvor der var nogle bukser, som skrumpede sådan et stykke her, da jeg vaskede dem, så det vil altid ikke ske igen. Herover der står der stadigvæk nogle af de forskellige rekvisitter, vi har brugt. Lad os prøve at tage et eksempel. Der har vi jo vores svær. Det svær, jeg bruger i filmen. Og det har haft en lidt hård medfart, tror jeg. Hvis man kan kigge heroppe langs kanten, så kan man se, at det har fået nogle gode dask. Det var ellers rent og pænt, da jeg fik det. Men det kan man ikke rigtig sige, at det er mere. Der er sådan en lille smule udfordring i det her. Det kommer lidt til skade, når man sådan filmer sådan nogle kampe her. Men det er det, vi køber det til jo. Umiddelbart så har det været nemmere at lave årets film, end det var sidste år. Det har været knap så stressende. Det har selvfølgelig været stressende, men ikke helt lige så hårdt, som det plejer at være. Og jeg tror måske, det hænger sammen med, at det har spillet lidt bedre med, hvornår de forskellige skuespillere kunne. Eller også er det, fordi jeg har været bedre til at skifte dem ud, de skuespillere, der ikke kunne de dage, og så bare taget nogle andre ind og fundet nogen, der passede i rollen i stedet for. I hvert fald så er det kørt sådan nogenlunde flydende. Så faktisk allerede her, midt i august, der havde vi alt det vigtigste i kassen, men der var så en masse små ting, jeg lige skulle have klaret alligevel. Nogle af de vigtigste scener i starten. En af de mest udfordrende scener, vi har haft i år, det var nok en scene, hvor at jeg og den anden hovedperson skal kæmpe mod omkring 30 mand i filmen. Det er ikke 30 mand i virkeligheden godt nok, men i scenen skulle det forestille at være 30 mand, vi kæmper imod. Så det var lidt en udfordring at lave en kamp, der var så stor. Men det kommer der nok meget mere om på det rigtige ekstra materiale til filmens DVD. En anden ting, der har gjort den her films proces nok noget nemmere, det er, at de fleste af scenerne har vi fået i kassen på en dag. Hvor vi tit er nødt til at vende tilbage til scenerne og filme nogle andre vinkler og sådan noget. Og det er umiddelbart ikke været så meget nødvendigt i år. Sidste år havde vi jo for eksempel en film, hvor der skulle være fire mænd med, men de der fire mænd mødte aldrig hinanden. Så det filmede vi på tre forskellige dage, og så klippede filmen sammen. En af dagene var ovenkøbet filmet i regnvejr. Og alt det her, det har vi faktisk kunne gøre på en dag, stort set. Der er næsten ikke været nogen scener, hvor vi skulle vende tilbage til. Det der ellers umiddelbart står foran mig nu, det er, at jeg skal ud og møde min manuskriptforfatter, som skal se den her rå optagelse, eller rå klipning af filmen igennem. Og så håber jeg da, at de ikke synes, at der er nogen ting, der skal laves om. Fordi ellers så er det sådan set, at den skal klippes ordentligt til. Der skal lægges lydeffekter på, og der skal lægges musik på. Og hvilket sted altså skal jeg i gang med at lege med en masse visuelle effekter. Der bliver ikke helt så mange af de her magiske effekter den her gang, hvor vi skyder med magistråler osv. I stedet så vil jeg prøve at fokusere lidt mere på det, der hedder set extensions. Og det vil sige
sætte nogle optagelser ind i shotsene, som ikke eksisterer i virkeligheden. Sidste år havde jeg ret stor succes med at sætte en kæmpestor statue ind i en optagelse fra Sverige. Og det her, det skal jeg lege meget med i år. Det er der, mit fokus kommer til at ligge. Og desuden så har jeg en del optagelser på grøn skærm, jeg skal lege lidt med. Og ja, grøn skærm er jo ikke min bedste ven, så det er lidt spændt på, hvordan det skal gå. Jeg tror, det bliver sådan det bliver en del arbejde med det, for at det skal komme til at se ordentligt ud. Ja. Men som sagt, så er der en hel del at gå i gang med. Og ja, der kommer nok til at gå lidt tid, før man hører fra mig igen, sådan, i hvert fald som en videodagbog. Fordi, ja, det er jo en del af postproduktion, der bare skal arbejdes med. Men jeg håber snart på at kunne lave en teaser til filmen. Det gjorde jeg jo sidste år omkring det her tidspunkt. Så det håber jeg så snart, at jeg får tid med omkring mit studie, og blandt andet så er jeg i gang med noget flytning også. Og sådan, så det lige når jeg får tid, så er det første, jeg nok laver, det er den her teaser. Men allerede nu kan man faktisk gå ind på YouTube og se en lille mini-teaser til den her film. For jeg har netop oplagt en ny udgave, en extended udgave af den video, der hedder Skæg Væk Mark 2. Det er snart et halvt år siden, eller sådan noget, jeg lagde den op. Men der er en lille extended udgave, hvor man kan se nogle ekstra optagelser, som lige teaser lidt til den kommende film her. Ja, men ellers så er det nok tid til, at jeg skal nok gå indenfor igen. Jeg er ellers meget glad for at lige kunne sætte mig lidt ud her i solen, men nu skal jeg jo lige redigere det her, og så har jeg en masse andet arbejde og nogle lektier, der skal i gang med at laves. Så det skal jeg også se at få gjort. Her til sidst kan jeg jo lige fortælle, at jeg kan jo glæde mig over, at min kur nu er forbi. Så nu kan jeg spise lige, hvad jeg har lyst til igen, og det har jeg godt nok glædet mig til, fordi jeg skal indrømme, at jeg var til sidst ved at være ret træt af at spise kål. Så det kan for eksempel fejres med en mælkeslitte og noget cola. Men det var rart lige at komme ud og lige at få nyt lidt sollys her. Og nu må jeg jo ellers se at komme videre. Og ja, når der kommer en teaser op, så hører jeg fra mig næste gang.